i min egen ret. Jeg fandt ikke plads til dig i truppen i dag. Så må du gøre mig stolt uden på banen. Lad mig høre dig i dag. Laurits Lynge. På bænken sidder med nummer 9, Jonas Lynge. Nummer 10, Jonas Rask. Nummer 12, Mathias Poulsen. Hjemmeholdet dem VGF stiller op med følgende. Nummer 45, Jeppe Bertelsen. Nummer 2, Thomas Søndergaard. Nummer 5, Simon Bøger. Nummer 6, Peter Hedegaard. Yeah!
Og hvor er det fedt, man drenge. Hvor er det fedt, det her. Prøv at se en fest, I får i dag. Hvor er det fedt. Skal vi ikke lige gå ud? Det var altså en fornøjelse, det der. Det var en fornøjelse. Skal vi ikke lige gå i landet til dem nu her, eller hvad? Lad os da lige... Det er dig, der ved, man gør jo. Ja, ja. Kom til jul! Kom til jul! Kom til jul! Årsagerne til, eller den allerstørste årsag til, at vi spiller så godt i dag, det er på grund af den opbakning, der er bag mig på tribunerne herude. Det er fuldstændig fantastisk, at man kan samle så mange mennesker fra Bording af at køre til Lemvig. Det har været alt afgørende i dag. Kommer der samme opbakning på lørdag næste kamp? Det kan du satme tro, det er. Tak! 1, 2, 3, nu! Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Bording. Men vi kommer på lørdag. Say it. Here we come. Det er hvem, der står her. En mand, der kun spiller 8 minutter. Men hvilke 8 minutter? Bolle, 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 bolle. Jonas Knøs! Jonas Knøs! Jonas Knøs! Jonas Knøs! Jonas Knøs! Jonas Knøs! Og så vil jeg sige skål! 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 Hvad har du sige til opbakning for alle tilskuere? Vi har cirka 80 stykker fra Bording. Ja, det er helt unikt. Det var sgu en oplevelse at spille, og der var eddermame gang i den, og jeg glæder mig også meget til, at vi skal hjem med nu her i bussen. Det synes jeg, det er fantastisk. Nu vil jeg bare opfordre til, at når vi nu finder ud af, hvem vi skal møde, at vi igen får sponsoreret en bus, det skal vi huske at sige tak til, og at folk de gider at tage med den tur, vi nu får igen, fordi det var fantastisk. Det giver sgu lige det sidste. Hallo? Kan vi lige få en god tur hjem? Ja. Og der skal satme ned med hver gang i den, fordi vi er kraftede med vundet. Jul, Jakob jul, Jakob jul, Jakob jul. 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 Jakob jul, så får jeg nu meldt til, når der er blevet slået op igen. Der var mange gode præstationer, men der var enighed om, at fidusen i dag, som lige skal komme herop og få trøjen, det er... Lauritz Lykke!